I kind of messed up last night. I felt so good yesterday, but I just kept snacking, man. There's a lot of things to do. I feel excited. Ja, ikke også? Har du det rejsekort med? Nej, det har jeg ikke. Hov, så er det den mini, der holdt derhen. Nej. Okay, så løg. Og dag 2 i København, nu skal vi ind på Strøget, fordi vi har fundet en fotobutik, som gerne vil lade vores batterier op til det andet kamera, vi har med. Så endelig går noget vores vej. I går, da vi optog med Oliver, havde vi problemer med 3 kameraer. Men det lykkedes at få det hele i kassen. Så det bliver spændende, hvad der skal ske i dag. Hvad der kommer i dag af udfordringer. Måske at det er ham her, han er på tværs. Jeg er aldrig på tværs. Så igen, ikke? Jeg ved ikke, hvad det er, men alle her i København er så fucking flinke. Alle buschauffører, vi har haft, er mega sjove, mega flinke. Da vi spiste burger i går, han var mega nice, og hende, vi ringede til ind i fotobutikken, var også fuldstændig... Nærmest for søde. De er nærmest for søde. I morgen der står vi og mangler alle vores ting, fordi de bare stjålet for. Ingen kan være så søde. For ja, der må være en eller anden hage. Jeg tror, vi har fundet der, hvor de vil oplade vores batterier. Så... skal vi se her. Det er de 2 her. Ja. 2, 3 CH. Ja, fint. Fremad. Tak for det. Så hvis I skal have klaret noget kamera, noget, så smut ind til... Hvad hedder det overhovedet? Det så jeg engang. Fotografica. Fotografica. Det er der. Og få det ordnet. Der. Super, super god service. Godt. Ja. Sådan det. Tak for det. God weekend. Hvad siger du? Det er godt kamera, ikke? Jo, det er fint. Tjene. Ja, tak for det. Så tak. Og tak for sommeren. Sindssygt. Filmede du det? Ja. Man lægger nok med lige sokker. Ah, han gik tydeligt. Så det vi får her, det er en kyllingesandwich inden for paleo, som Anders fandt på nettet. Anders siger, det er godt. Lad os se, om det passer. Så Anders og jeg har lige fået en cola, noget vand. Nu skal vi hen og finde den fotobutik igen, hvor vi har haft de 2 batterier til opladning. Så skal vi hjem, pakke task, ud og have noget at spise, og ned og træne med Oliver igen i dag. Så det er gameplan lige nu. Wait, no. Og fantastisk sted, vi sidder lige nu. Med udsigt ud over snorkespringerne. Virkelig, virkelig lækkert. God weekend. Fedt, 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 fedt. Så vi bruger det store kamera endelig. Men altså, det er sgu da dejligt for os. Det er sgu da dejligt for os.
klar på Bok Tasker og fået spist. Nu er det med toget hen mod Oliver. I got you on tape. Måske skal vi bare kigge på vejen, så er sin telefon. Her vi bruger for meget tid på de ting. Men vi elsker det jo. Ja, det er det værste, vi elsker. Vi er så blevet så fucking afhængige af elektronik. Og vi bander og svogler over os selv, fordi vi er blevet så afhængige af det. Men sandheden er bare, at vi elsker det. Vi er så tæt på folk via de her sociale medier, selvom vi geografisk er langt væk fra hinanden, så elsker vi, at vi kan se på en på USA, hvad han laver lige nu via Snapchat eller via Instagram eller whatever, et meget fint. Men jeg tror, vi har svært ved at finde en eller anden hård, fin balance mellem at leve i nuet og leve på de sociale medier. Men hvis man kan finde en eller anden hård, fin grænse mellem nuet og hvad der sker nede i sin telefon, så tror jeg sgu alting er godt. Tror du ikke det? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg er så svedig. Det er helt vildt. Det er, er sådan helt ydre. Så venter på Oliver. Får os lige en heat. Ikke fordi vi ikke har det varmt nok i forhånd. Helt sikkert. Skal vi gå ned og lave noget Q&A så? Det synes jeg. Fedt. Jeg tror vi skal... Åh, jeg skal være sikker på, at det kan godt være, at det kan være efter luk, men jeg... Det kan godt være, ja. Jeg tror, der er rengør også. Ja, altså hvis hun er her nu, eller han er her nu til at rengøre, så kan det være til klokken halv. Ja, helt sikkert. Efter det. Men... Så vi har lige optaget Q&A her i den fitness world, Oliver arbejder i. Og alarmen gik kraftedeme. Høj kæft, mand. Du skal nok. Det er kraftedme griner, det er. Jeg stresser bare fuldstændig. Nå. Jeg kan godt forstå. Det går nok. Så skal jeg give et eller andet lort. Hej. Du har ikke blevet betalt. Kan jeg låne telefon? Ja. Og okay, kæft, for dumt, mand. Perfekt. Tror dem, der er solgt ud i verden, de skal ind? Nej, ja. Nej, der er ikke nogen. Satan, mand. Det var med svin. Nå. Altså, jeg tror faktisk, hvorfor. Hej, du snakker med Oliver. Vi kom lige til at sætte alarmen af. Jeg er rengøring hernede i Fitness World på Telefonvej. Mange tak skal du have. Du må have en del igen. Hej. Mange tak. Hej, jeg har mange tager. Fuck, nej. Jeg skal lige sætte for den der lille lås der. Oliver. Ja? Det var den perfekte slutning. Det ved du godt, det gør. Det var en fed slutning, det der. Sådan. Du har købt det. For fanden, mand. For fanden. Nå, det er okay. Det er okay. Så har jeg også prøvet det, jo. Der er en løsning på det, jo. Præcis. Officielt, farvel. Tak for den her gang. Det var fedt. Det har været super fedt. Det har været super hyggeligt. Synes mig og Anders at være... både i København, men især at besøge Oliver her i det man plejer at se på nettet. Lige pludselig står man midt i det. Det er faktisk rimelig sjovt. Se den faktor, han altid går i. Se der, hvor han bor. Bare lige se det hele. Det er faktisk, det er faktisk rigtig interessant. Så man kommer til Aarhus en anden dag. Aalborg. Så fuck. Ej. Vi har lært manden bag kameraet at kende. Manden bag kameraet. Sådan. Og du har bestemt ikke skuffet mig. Nej, det var virkelig, det var virkelig fedt. Det var rigtig, rigtig fedt. Og gør det igen. Faktisk så ses vi måske en måneds tid. Ja, nej, jeg gider ikke engang sige en måske. Jeg siger, vi ses om en måneds tid. Om en måneds tid. Oliver, jeg og også Anders. Tusind tak til Anders ja, for at stå bag kameraet.
på begge træninger og lige nu. Og en god afslutning med alarm. Og ja, det er pissefedt. Ja. Det er pissefedt. Så fedt. Godt. Vi ses om en måneds tid, ikke? Du må have en god tur hjem. Jo, tak. Jeg skal til. Og så er det værd, du kommer til Aarhus eller Aalborg. Ja, det bestemmer du selv. Der tager bare bud. Men vi er i Aalborg, hvis det er, at du får lyst til det. Start til Aarhus. Ja. Så står du der, inden for Hovedvandgården. Ja, fuck, mand. Morten, jeg er nu. Fuck. Oliver, nej, du er ikke. Det var Aalborg. Det var Aalborg. Fuck, ja. Mand. Nå. Og så er det ikke så langt væk. Nå. Tusind tak, fordi I ser med. Skriv eventuelt ned i kommentarerne, hvad det er, I vil se om en måneds tid. Ja. Og så skal vi nok sørge for at lave noget helt andet. Nej. Vi er i godt humør lige nu, og det skal der også være plads til. Skal så tusind tak for det. See you.